Hende pigen der fra i går af. Er hun stadig derude? I er ikke enige om, det var dig, der tog med hjem? Ja, men altså... Jeg spørger. Du skal bare lige sørge for, at hun er ude en frokost. Hvad skal du sige? Er det min kaffekop? Det kan godt være. Erik har en tendens til at gøre spontane ting, uden egentlig at tænke over konsekvenserne. Hvad har jeg sagt om det, Benedikt? Ej, prøv at smil. Prøv at Erik, du skal ikke tage... Nej, det kæmper ved. Erik! Altså, har du hovedet for hende der pige ude i huset? Erik, stop med det der. Stop med det pjat. Har du fået hende ude i huset? Så hvad Simon laver? Han laver så mange ting. Altså han er jo i gang med det der det der år, ikke? Men altså, jeg laver jo mange ting også. Altså ligesom Simon. Jeg skriver jo for eksempel, digte, gode digte, rigtig gode digte. For eksempel så har jeg lige skrevet det her. Pokémon er selvfølgelig ret fedt. Jeg spiller ikke så lidt, og tegner heller ikke en kridt. Ret fedt. Hvad så, Simon? Skal du have nogle popcorn? Okay, vi skal lige have en ting på det rene. Jeg hedder ikke Simon, jeg hedder Simon. Okay? Som sådan noget Simon Says. Simon Says, open the popcorn. Er det min trøje, der? Klæder den væk? Hvor har du fundet den henne? Jo, altså... Den lå jo bare lige lidt inde på dit værelse. Sådan flød lidt. Så. Erik! Jeg går bare og hygger mig lidt. Og så har jeg ikke rigtig noget sted at tage hen. Og så er jeg jo velkommen her, så det er jo dejligt. Kan man sige.
Erik! Erik! Jeg kan ikke klare det alene. Tag den bog ned. Hun spiser alt vores mad. Hun rodede det her hus til, som det er hendes eget. Fem minutter, Erik, så skal jeg ud af huset. Jeg var nok lidt hård ved hende. Men jeg er jo ret god i et køkken, hvis jeg selv skulle sige det. Jeg tog jo en kokkehue i sin tid, så en lille middag, det skulle nok få hende på rette køl igen. Så er der jo også nye boller på suppen, kan man sige. Ja. Altså meget ved det, hvad der foregår op i hovedet. Ej, det skal aldrig gøre det. Ej. Ja. Nå, kampen er startet. Ja, det er næsten. Hej Simon. Har du lavet mad, eller hvad? Nej, altså... Ja, men Sætter dig smart. jamen, jeg venter nogle gæster, sådan set, så jeg tænker, at det er ikke nogen særligt. Ja. Hvad står Du siger bare til, at vi skal være stille. Ja. Jeg har lavet 5-retters menu. Kasser! Nej! Fuck. Så har jeg smidt 20 kroner på det lort, mand. Jeg har kraftigt med det igen, mand. Det er ikke mere mad. Det var også noget af det dårligste, du kunne have spurgt. Ja. Sagen er den, at det er på tide, hun skal ud. Jeg har anledning af det aftalt at mødes med Erik og hende pigen nede på en lokal og fortælle hende, hvorvidt det kommer til at foregå. Ja. Det er slut. Det er slut! Erik, det er i forhold til hende pigen. Der er en ting, jeg tænker på. Jeg ved ikke... Så er der skøldring. Det er fordi, at jeg føler virkelig, at I ikke rigtig... Nå, for søren. Ja. Hvad har du på hjertet, Simon? Altså, nu tænker jeg jo lige. Skal vi ikke lige skåle? Lad os lige skåle. Skål. Det er jo fredag, Skål, det er gode nyheder. Ja, det er godt. Skål. Tak for det. Men selvfølgelig. Der er en anden ting, jeg tænker på. Der er gået noget tid, og Det er virkelig godt. Jamen, det er så dejligt, når det er så koldt, ikke? ja. Altså, det er fordi, at... ja, Simon, jeg er ked af at stoppe. Vi har faktisk også Vi noget. har noget. Vi har noget til dig. Eller? okay. Fordi, Nej. ja. Fordi jeg synes simpelthen, I har sgu været pissefede. Og jeg budte mig velkommen, og lige fra starten. Så jeg tænkte, Os to. hvordan kunne jeg gøre det godt igen? Hvordan kunne jeg hjælpe? Nu skal du se. Jeg har købt den her til dig. Til mig? Hvad siger du så? Hvad siger du så? Nå. Det var godt nok en overraskelse. Ja, Tusind tak for det. jeg tænkte, du ville blive glad for det. Det var godt nok dejligt. Mm. Jamen, jeg gik jo også på Musikerinstituttet i sin tid. Ja, ja.
Jeg lærte jo også at spille forskellige instrumenter, så det her det er jo perfekt. Jamen, det er dejligt. Tak skal du have. Jamen, selvfølgelig. Du skulle endelig bare følge velkommen. Jamen, det er jo fantastisk, du går derhjemme og sidder. Sådan velkommen. Nej, hvor er det herligt det her. Så kan jeg også spille lidt og sådan noget. Det er jo helt perfekt. Hvad var det nu, du hed? Nå, jamen, jamen jeg hedder Sofie. Jamen lad os skåle på det, Sofie. Skål, Simon. Simon siger skål nu.